har opløsninger i metanol med af alkalimetallerne. Og dem vil jeg så simpelthen væde nogle vattotter med og lægge. Det kan vi godt leve med. Ja. Vi starter ude fra fløjen med cesium. Eller ej, det der, det var vores reference, som var metanol. Og I kan se, at metanol, det brænder med en farveløs flamme. Aha. Og det er problemet med det her, fordi vi har også noget vand, det er opsuget i, og kulstoffet i det har det med at futte af, og det ødelægger altså lidt farven af cesium. Jeg kan godt se, at der er en noget mere blålig farve på den. Rubidiummen. Jeg er ikke imponeret af farveforskellen, men når man så tager den på kameraet bagefter, så kan man faktisk se, at chippen i kameraet er noget bedre til at se, hvad farver der egentlig kommer. Kaliumen skulle være lidt mere lilla. Jeg kan godt se, at de er forskellige i hvert fald. Men heldigvis så får man så lidt æresoprejsning, for når man så til sidst kommer op i den anden ende heroppe, hvor vi får lithiumen, så er den rimelig pæn, og natriumen, den gør det faktisk også rimelig godt. Så der har vi flammefarver i varierende grader af imponade. Nogle af dem kan jeg altså godt lide. Og så havner man hurtigt over i noget, hvor man godt kunne kalde det periodisk utroskab, fordi man kan godt få lyst til at kravle over i den næste hovedgruppe og finde noget strontium, for at få noget, der er for alvor rødt. Lithium gør det meget godt, men strontium klarer det helt pænt. Så jeg har en blanding af... Men jeg har en blanding af magnesium og strontiumnitrat. Jeg har ikke noget på ordet. Det ved jeg, hvad det er. Det er inconclusive derovre. Det er ikke til at vide, hvad det var, jeg smidt. Herovre er noget magnesium og noget strontiumnitrat. Og der skulle vi meget gerne få en absolut markant lysudsendelse og rød flammefarve fra det. Så den prøver jeg at sætte i og se, om jeg kan gøre det uden at brænde min hånd af. Og nu kan vi tænde lyset igen.